Flere har spurgt, hvordan det kan være, at vi i Dansk Folkeparti støtter Lars Løkke Rasmussen som statsminister. Jeg tror, man må sige, at i dag der kom svaret. Hvis vi ønsker en ny linje i EU-politikken, ja, så kan det kun ske med en statsminister støttet af Dansk Folkeparti, der er villig til at lytte til Dansk Folkeparti. Og det er Lars Løkke Rasmussen. Det er nu klart, at en ny regering med ham som statsminister og os som stærk støtteparti vil følge Storbritannien. Det vil sige, at det er nu, vi for første gang har muligheden for at tage suverænitet tilbage. På grænsekontrol, på velfærdsydelser, udlændingepolitik, finanspolitik, hele det projekt, som David Cameron har sat i søen, det er nu, tingene sker. Jeg kunne leve med en socialdemokratisk regering de næste 100 år, bare ikke nu, hvor vinduet for rent faktisk at få mere Danmark og mindre EU er til stede. Derfor så er den 18. juni ikke kun et folketingsvalg. Det er også en afstemning om EU-politikken. Ønsker man Thorning-linje, hvor man har Europe in the heart, hvor man er fidel og loyal over for Bruxelles, eller ønsker man at følge Englandsbåden? Det gør vi. Det gør Lars Løkke Rasmussen. Derfor skal du stemme på Dansk Folkeparti den 18. juni.